Så er klokken ved at være 10, og I er jo alle sammen blevet færdige rundt omkring på standene, og nu står jeg heroppe ved indgangen, og kan se, der er en fin kø udenfor. Så klokken den er 10, og jeg vil gerne have lov at åbne indgangen. Om et øjeblik, så får borgmester Sten Hasselis lov til at åbne messen. Så indgangen den er åben. Velkommen ind. Velkommen til Sten. Tak for det. Kære alle sammen, der er halvmaraton i dag. Og jeg kan godt se, at det ikke er lige her, det foregår. Men så vidt jeg har forstået, så var der nogle af jer, der løb en halv maraton i går aftes og i nat for at få messen klar til i dag. Og jeg håber, at der vil være rigtig mange borgere, både fra kommunen og uden for kommunen, der vil komme og besøge de flotte stande. Jeg føler mig rigtig blandt venner her, og som hylder det private initiativ, og det er det, som I gør her ved at rykke salget et stykke frem mod borgerne. Et af de vigtigste elementer for at udvikle en forretning er jo netop salg. Hvis ikke man satser på at sælge sine varer, ja, så kan man næsten være sikker på, at man heller ikke sælger nogen. Og de af jer, der har mulighed for det, vil jeg opfordre til at benytte mulighederne for også at markedsføre uden for kommunens grænser. Vi er jo heldigvis en del af det store Copenhagen, som giver os et fantastiske muligheder for at tage del i den vækst, der sker omkring København. Og det vil jeg opfordre jer til, at de af jer, der har virksomheder, der er egnet til det, at I deltager i det. På den måde, som I gør her, og ved jeres butikker, og ved at markedsføre uden for Halsnæs, så er I med til at skabe den vækst, som vi alle sammen har rigtig meget brug for. Vi skal have vækst, vi skal have flere lokale arbejdspladser. Samtidig vil jeg godt opfordre alle, både dem, der er stande og dem, der ikke er stande, at når I handler, at I så handler lokalt. I kan ikke forvente at have stærke butikker og stort sortiment, hvis I kører uden for kommunegrænsen og køber ind. Bak hinanden op og handle lokalt. Men i dag og i morgen, der skal vi glæde os over de mange oplevelser, som Halsnæs-messen giver mulighed for, både for dem, der udstiller, og for dem, der besøger messen. I vil få udvidet jeres netværk, og det vil være til gavn for det hele. Dette falder jo i meget gode tråd med, at vi har mange bestræbelser i gang på at udvikle handelslivet, både i Frederiksværk og i Hundested. Og det, som messen gør her, er sådan set at yde sit bidrag til det, og der vil komme mange andre bidrag fremover. Jeg håber, I får succes med salget og med etablering af nye kontakter, og på den måde vil jeg hermed erklære messen for åben. Held og lykke. Nå, det er på Mallorca i dag. Der er også varmt udenfor. Senere så er der jo en konkurrence på scenen, hvor vi har to yngre politikere, som skal dyste mod hinanden. Men hernede på Rynkeby Stand, der kan man også købe en CD. Man kan være med omkring hele det projekt at støtte Børnecancerfonden. Det koster 20 kroner på en tur på cyklen, på en tur til Mallorca. Det er sgu billigt. Det er en der retur. Det er 10 minutter, men det er vildt hjemme igen. Tak for det. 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 Tak for det.
får du to armbånd. Kan man ikke sige det? Der kan I gå ned, og så har I en lille flyer og et bolsje, og så kan man, når man er færdig hernede i dag, lige købe ud og få tjekke vogn. Det er gratis. Der er en tur i biografen, og der er en tur på McDonald's. McDonald's? Men det er nede ved Fondbæk, ned og få nogle gode råd om, hvordan man rører rundt med baghjul i sving. Det er ved Fondbæk. Den kan jeg sgu ikke have ikke kommet ud af. Ja. Nu har jeg gerne fået nogle råd i sommeren ind og tager ud. Nu er lige for den tog også, og nu tilbage og spørger den. Det kan være det. Ja. Det er meget rart, at der er en klinik, og så bruger de nogle undskyldninger, og den skal vi bare ikke have.
Thank you.
Det bliver ligesom at svare, ikke? Yeah.
Det er nok mere, når jeg tager nogen til salg.